Per, pigerne har lige spillet VM-finale, hvor de tabte 1-0 mod russerne. Man kan sige kun 1-0. Hvordan gik kampen for dit vedkommende? For mit vedkommende gik den fint. For pigernes vedkommende, så spiller vi næsten til 100% på den taktik, vi har lavet. Vi kan ikke løbe rundt med russerne. Vi må stå og forsvare os, og så må vi spille på de chancer, som kommer i sådan en kamp her. Det prøver vi. Jeg tror på, at hvis vi holder 5 minutter længere, så vinder vi den her finale 1-0. Nu er det dem, der vinder 1-0, og hvis man kigger hen over hele turneringen og hen over den her finale, så må man vel sige, at det er det bedste hold, der vinder. Men jeg synes absolut, at tøserne havde kæmpe ære af den finale, de har været inde at spille. Jeg synes, at de kan være mega, mega stolte. Og jeg håber, at alle dem, som har set den på nettet, er meget, meget stolte af det, pigerne har leveret, for det var kæmpe stort. Hvad er dit næste mål med pigerne nu? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, fordi jeg jo har sat mig min egen personlige mål. Og min egen personlige mål er at blive bedre og bedre fra mesterskab til mesterskab. Og det vil så sige, at så skal der altså vindes 2 guldmedaljer i EM og i VM i futsal her næste gang. Lad os nu se. Der er noget Def Olympics først. Lige nu skal vi bare være glade og stolte og sunde os på det, vi har lavet her. Og så sætter vi nye mål, når vi kommer hjem til Danmark. Lige nu skal vi bare nyde, at turneringen er slut, og vi har lavet et rigtig, rigtig godt resultat. Pigerne er helt sikkert vildt glade og stolte af resultatet. Hvad skal der ske nu og resten af aftenen? Vi skal hjem og sidde og spise havregryn. Så skal vi kede os og vente på, at vi skal hjem med bussen i morgen og flyve til København, hvor vi måske bliver modtaget af en masse mennesker. Men ellers så, vi har jo tabt finalen, så vi skal bare sidde og være kede af det. Vi skal selvfølgelig feste! Har du sidste ord til pigerne eller en sidste kommentar? Ja, jeg har bare et ord til pigerne, og jeg har et ord til alle dem, der har fulgt os på nettet. På Facebook, på livestreaminger, på defbold.coms live resumé af kampene. Til pigerne, I kan være mega, mega stolte. I har leveret et super, super flot resultat. Man kommer ikke bare heldigt til en sølvmedalje ved et VM. Man kommer heller ikke bare lidt til noget som helst ved et VM. Det har været hårdt slid det her, både op til VM og under VM. Til alle jer derhjemme, vi gjorde det bedste, vi kunne. Vi takker enormt meget for jeres store støtte og for jeres flotte kommentarer til os. Vi håber, I er lige så stolte af det, vi har leveret, som vi selv er, fordi vi er rigtig, rigtig stolte.